der prøvede ham, har intet held. De tabte mailet, da de talte med ham. Og de havde ingen penge, der kunne tale for dem. Og deres søn, de tøj hjælper ikke noget, når deres disciplin er gået amok. De prøvede både med det ene og det andet, men intet kunne nå ind til ham, og så var det sandet. Han skal have en kæreste, der ser det som det er, der tør vise sig som hun er, og uden blær, der giver ham lidt mere end der fortjent. En der kan lave mad og en tiger i seng. Så jeg siger det til ham, og han svarer igen, at det er det han drømmer, når han ligger i sin seng. Men han synes sikkert der er nok af os i dag, så læg mig til at lave en tekst, for jeg kan høre hvad han vil have. Han vil ikke have en fucking spand, der vil have diamanter og tro er noget mere. Og han vil ikke have en højdespringer, hvis bryster hænger eller ikke eksisterer. Nej, nej. Og han vil ikke have en løber, der altid køber salat og kylling og vand. Og han vil ikke have en motionist og altid komme sidst og blive en mindre mand. Så når han ser dig, siger han nej, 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 nej. Så når han ser dig, siger han nej, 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 nej. Ja, når han ser dig,